Velkommen til Lasse Talks, podcasten, hvor vi sammen skaber vækst. I denne her episode, der taler jeg med Lars fra firmaet Resites. Lars, han gik fra idé til nu 12 måneder senere at have en virksomhed, der har millionomsætning og 20 medarbejdere på lønningslisten. Hvordan kan det lade sig gøre, når man ikke har nogen erfaring med at bygge software og altså service -virksomhed. Det taler jeg med Lars omkring, så lyt med og bliv meget, meget klogere på både at bygge, men også markedsføre en software virksomhed. Tusind tak, fordi du har valgt at lytte med i den her episode og velkommen til. Velkommen til, Lars. Jo, tak. Fortæl lige dem, der lytter med. Hvem er du, og hvad er det ene, du laver i din hverdag? Det er ikke uh, nødvendigvis nemt at svare på. Mit navn er Lars Horsbøl, og jeg kommer også her fra Aalborg, som vi, vi, kommer op til. Jamen, øh, jeg er leger og, og også lidt podcaster, driver to podcasts, Fremtidsfabrikken, lidt om noget iværksætteri, og så ejendomsinvestoren, som er omkring ejendomsinvestering i ejendomsbranchen. Og så lige mellem de to felter, noget med noget teknologi og noget med noget ejendom, så har jeg min primære beskæftigelse, som er Resites, som er sådan en ejendomsdataplatform til gavn for de professionelle ejendomsbranchen. Så der bygger vi noget, noget op omkring ejendomsbranchen og så lidt lidt EDB, plejer vi at kalde det. Det var som du sagde tidligere, nogle af de lidt ældre kunder, de kalder det for Resites. Ja, det sker også nogle gange. Ja, det står for... Det er, også, det er, faktisk et dårligt navn, men sådan er der så meget. Det, synes, står faktisk, det er et perfekt navn. Det står for Real Estate Insights. Det var lidt mere sexet og hed Resights, end det var at hed Ejendomsdatabasen, eller Ejendomsdata, eller Ejendomsindsigt. Det, der var ikke nogen af de ting, vi synes lød super fedt. Så måtte det blive engelsk. Men lad os lige prøve at holde fast i, i det, Lars. Hvordan opstod ideen egentlig til at, at, sådan gøre ejendomsbranchen lidt mere digital? Ja, der er to historier på det. Den ene, der fremstår vi lidt mere psykopatisk end, <laughs> end, ellers. Den kort fortælling plejer vil at sige, er, at jeg interesserer mig rigtig meget for ejendom, og Mikkel, som er medstifter og C2, han interesserer sig rigtig meget for data. Og så er det ligesom ejendom og data, godt ejendomsdata, at stige sted. Og så lavede vi noget spørgeskema, en masse interviews, og så spurgte vi egentlig bare det, der ville blive fremtidige kunder. Hvad kunne I godt tænke jer? Og så tegnede vi jo lidt og, og, viste dem nogle ting og prøvede at excite dem om et eller andet. Men faktisk det ved, inden vi kiggede på ejendomsdata specifikt, så sagde jeg ligesom til Mikkel, at jeg synes, der er tre brancher, der kunne være interessant at lave noget iværksætteri indenfor. Jeg ved ikke, om jeg synes, de alle tre var interessant, men jeg synes, der var tre områder, der kunne være interessant at kigge på. Det var pension, det var forsikring, og det var ejendom. Det er tre kæmpe, kæmpe industrier med voldsomt mange penge i som alle sammen er ret gammeldags. Af de tre, der synes jeg så at hverken forsikring eller pension er særlig spændende. Så det var ligesom ejendom, vi kiggede på. Og så tog vi simpelthen og, og lavede den øvelse, der hedder lad os prøve at kigge i USA, i Korea, i Singapore, i Schweiz, i UK. Så nogle af de lande, der plejer at være lidt foran. Lad os prøve at kigge på, hvad foregår der egentlig inden for det her PropTech, eller Property Technology, som det så fint hedder. Og så fandt vi nogle forskellige øh, områder, hvor der, hvor der skete lidt ting. Den ene af dem, det var noget inden for data, så var der noget inden for finansiering, og så er der nogle ting inden for handel af ejendom, køb og salg af øh, så kom vi frem til tre forskellige forretningsmodeller, ideer øh, idéer, der kunne være sjove at, at, kigge dybere ind i. Og af de tre valgte vi så at kigge på det, der senere blev resites, og det var det her med ejendomsdata primært fordi de to andre, de krævede ikke 1 million i startkapital, de krævede 100 millioner i startkapital, så det var ikke sådan noget at lave lige efter universitetet, måske gå ud og, og, forsøge på det. Og så er der den fordel, at i Danmark, der er faktisk rigtig gode offentlige data. Lad os prøve at kigge på det, tænker vi så. Okay, det lyder jo sindssygt velovervejet og meget professionel proces. Det hele den her proces fra idé til til handling. Altså det virker til, at har gjort vildt meget forarbejde. Hvor lang tid tager sådan en proces? Altså var det bare lige en weekend, eller var det flere måneder? Nej, det var flere måneder. Var flere måneder. <laughs> så vi startede i januar 2020 med at sidde og mappe de her forskellige startups ud. Og så omkring februar en gang blev vi så enige om, okay, men vi kigger ind i det her ejendomsdata. Så skulle der lave spørgeskemaer. Det tager faktisk ret lang tid at lave sådan et, hvis du skal lave det ordentligt. Og du skal ramme de rigtige mennesker, fordi du skal virkelig source, hvis du har høj kvalitet ud af et spørgeskema. Og det er ikke bare sådan et eller andet for sjov. Så, så tager det en del tid. Så sendte vi det ud, fik svar, blev lidt klogere, men der var også nogle ting, hvor vi kunne se på vores design af spørgsmål. Det fik vi måske ikke så meget ud af, eller vi har ikke fået forklaret os selv godt nok. Så holdt vi så 35 interviews af cirka en time stykket med forskellige aktører, forsøgt ligesom hele tiden. Og der sker jo meget hver dag, ikke? Så man har et interview, åh, oh, mega spændende, vi skal den her vej. Nej, okay, nej, nu skal vi den her vej. Og så bliver man klogere og løbende. Og så efter det, så, så havde vi ligesom samlet os nogle tanker, hvor vi nåede frem til, at hvis vi skulle lave den her platform, så skulle vi lave tre ting. Vi skulle lave noget, vi kalder for udforsket af det Discover, som er en filtrering af landets ejendom, det vil sige, jeg vil gerne finde en ejendom af den her type. Og det kan være til at investere, og det kan også være til at finde byggegrund. Når jeg så har fundet den ejendom, eller de muligheder, der er en investerer for, så skal jeg undersøge den ejendom. Det vil sige, at jeg skal have al information omkring den ejendom et sted. Når jeg så har undersøgt ejendommen, så skal jeg så undersøge området omkring den ejendom, som vi så kalder analyse. Det har vi så ikke fået lavet endnu, fordi kunderne de vil have nogle andre ting først. Men det er så noget, der, der kommer om, Ja, lad os se, 6-9 måneder eller sådan noget, ville vi så få lavet det her analysemodul, som blev lidt mere omkring befolkningen og indkomstniveauet i, i et givet område, rundt omkring ejendommen. Så det var ligesom de tre tanker, vi havde, eller tre moduler, vi gerne ville bygge i første omgang. Og så lavede Mikkel så en MVP. Æ, utroligt nok. Æ, manden, han, har ikke, ø, han er ikke uddannet <laughs> udvikler. Man satte sig så ind på, på Udemy, som man jo gør, og, og lærte sig selv noget, noget React, og så gik der en 3-4 uger, og så havde han bygget en eller anden MVP. Det var ikke fordi, den var fuldt øh, funktionelt, men det så fint nok ud på frontenden til, jeg begyndte at kunne tage det ud til nogle møder. Så satte vi en hjemmeside op, så en klassisk øh, Tim Ferris-stil, for nu satte en hjemmeside op, ind igennem Unbounce. super nemt. Sat en hjemmeside op der, klippet klister, og så begyndte vi at køre nogle ads ud fra de visualiseringer, vi har lavet. Og så tog man jo ligesom de mailadresser, som folk de gik ind og skrev ind. De vil gerne høre mere, eller de vil gerne have en demo. Og så ringede vi dem op og spurgte dem, hvad er det, du tror, det her det kan? Altså, du har signet op til det her, hvad tror du, det kan? Hvad, hvad kunne du godt tænke dig? Og så fik vi igen lidt feedback der. Og så var jeg ellers ude og vise den der MVP lidt, indtil vi til sidst, øh, efter to måneders diskussion, øh, tøst, dreng turde at uh, sige nej til de konsulentjobs, vi egentlig havde takket jer til i første omgang. Det tog lige lidt tid. Okay, sindssygt vi sindssyg fortællingen til dem, der lytter med, kan du ikke lige prøve at lige dykke lidt ned i uh, hele den her uh, første version af UISA? Altså, nu nævner du ordet MVP, kan du ikke lige prøve at forklare, hvad er det egentlig Jo, altså det er jo det, man kalder et minimum viable product, som det behøver ikke være fully functional på nogen måde, men det skal kunne skabe en eller anden værdi for. for for din slutbror. Det skal ligesom kunne vise vejen til, hvad er det, der skal kunne. Øh, og det handler om at få bygget det så hurtigt som overhovedet muligt, og så bare få det sted. Altså, øh, Lawrence crap, but lovens altså, ikke. Det skal bare ud med noget, så du kan få noget feedback. Så vi kørte den der MVP først. Øh, den var bygget, øh, jeg kan ikke engang huske, hvad backenden var bygget, frontenden var bygget React. Jeg kan ikke huske, hvad han havde lavet, lavet backenden i. Men det var jo helt... Altså, der var slet ikke tænkt nogen arkitektur øh, i forhold til scalability eller noget som helst i den der MVP. Altså, det var bare et eller andet og og hurtigt. og så snart vi ligesom havde lært for vores kunder, jamen, eller potentielle kunder, at det var egentlig interessant, så valgte vi egentlig at smide hele kodebasen ud, kontaktede nogle CTOs fra forskellige dygtige danske firmaer, så tegnede vi sammen med vores to udviklere, vi hyrede fra start, så tegnede vi en arkitektur, og så talte vi med de her c 2 og spurgte, at er den her arkitektur her, er det godt, eller, eller hvad, er, hvad er faldgrupperne i den? Og der er altid en faldgruppe, når du laver en eller anden arkitektur. Så det er det ligesom med, hvad er fordelene og ulemperne ved det, vi har tegnet her? Og når vi så fik den godkendt, og det tager jo en dag, altså, når du tegnede den, og så skulle kontakte nogen og få, det, få deres feedback, så sagde vi godt, så koder vi med udgangspunkt i det. Og så gik der syv uger, øh, og så havde vi en, en first version, vi kunne launche igen, som er den, vi har bygget videre på indtil nu. Og så er der jo nogle ting, der er blevet ændret undervejs der, så det må man sige. Men så brugte vi syv uger på at lave et produkt, vi kunne gå i markedet med, og det er faktisk, hvis ikke for helt øjne, så er det faktisk præcis et år siden i dag, at vi gik i markedet. Øh, og der måtte jeg ud og sælge det her, der slet ikke, altså det virkede slet ikke, altså jo det virkede lidt, men det var ikke, det var ikke godt, rigtig mange ting det ikke kunne, aller øh, allerførste kundemøde, der var server jeg var, kom jeg til kundemødet klokken 9, åbner computeren, står der bare server fordi vi havde, vi havde, kun, vi havde kun en production server, vi havde, normalt så har man, og det har vi også i dag, der har vi en development server, og en production server, men det havde vi ikke lige vi havde en production server, og Mikkel, han var ved at lave noget. Så det var nede. Han troede, at jeg havde mødet halv 11. Det havde jeg også. Men han vidste så ikke, at jeg havde det møde klokken 9. Så det var ikke lige op at køre. Så skrev han, du har fem minutter, ikke? Og så sidder jeg der med kunden. Om hvad er det? Det også fint i dag, jeg var. Og snakke lidt rundt omkring det. Og så er det, de er kunder i dag, så det gik. Og, det næste møde, vi så havde, der, der kom jeg ind. Og det, det var fint. Vi havde en fin demo. Der, der virkede tingene rent faktisk fra start, så det var meget heldigt og komme det hele igennem og sådan noget. Det, det, var vældig fint. Og så spørger de så øh, til slut. Øh, man kan også godt downloade dokumenterne, ikke? Jo, jo. Jo, det kan man sagtens. At, øh, så skyndte jeg mig at få reddet stikket ud, ikke, så de ikke kunne se <laughs> skærmen længere, for det kunne man jo ikke. <laughs> og så sagde de, Nå, øh, kan du ikke lige sende en gang i aften? Jo, og jeg ser lige, om jeg når det i så sender han til jer i morgen. Så går jeg direkte ud af det mødelokale. Kommer ned ud for en bygning, nede på Amaliegade i København så de kan nok godt regne ud, hvem de er. <laughs> så ringer jeg til Mikkel, så siger jeg, du skal downloade dokumenter nu. Altså, nu, jeg har lovet, det er der, <laughs> så det skal bare være der. Og så måtte han sidde op til klokken 5 om natten og få programmeret en eller anden knap, med, der kunne downloade nogle dokumenter i hvert fald. Så det havde jeg fået lovet, at det kunne. Og så kunne det jo også det hurtigt. Så han har, han, Mikkel han bærer også lidt over med mig en gang imellem, hvor jeg har fået sagt et eller andet. Det er en historie. Man kan jo ikke, ikke lade være med at stå her og, og både grine, men også smile samtidig, det er jo fantastisk. Men nu siger du launch prep og launch, men alligevel så synes jeg jo, at I har været ret struktureret og alligevel også dygtige til at sige, okay, vi skal have lavet noget, noget, noget analyse, noget forarbejde, vi skal have spurgt de her potentielle kunder i hver af deres behov, så ikke bare bygge et produkt til det, vi tror, der er behov for. Så alligevel synes jeg jo undervejs i processen, at, at selvom I har eksekveret, og det lyder også til, at det er gået, og det kan vi jo se på forretningen, det er gået enormt hurtigt, så har jeg alligevel været meget velovervejet omkring de beslutninger. Og det her med at, bygge den her demo, så kan man så mene om den, hvad man vil, som du er, er i. men alligevel går jeg ikke all in på at bygge produktet, og så der bagefter spørger kunderne. Ja, det, det, tænker jeg måske har været en ret, ret vigtig nøgle i, i forhold til, til, den sådan fremadrettede succes, jeg har haft i forhold til at bygge software. Ja, jeg var med i en anden podcast, hvor jeg ved fik sagt kunden i fokus 100 gange eller sådan noget. Men det er ligesom det, vi arbejder ud fra. Vi har cirka 350 kunder i dag. Det er deres input, der har lavet produktet, og det bliver det ved med at være. Altså, hver evigens kundemøde, jeg har, der sidder jeg og skriver ned mm. feedback, og det gør vores, vores andre client-faced medarbejdere også. Og så tager vi den hver aften, Mikkel og jeg, kører igennem, hvad er der er ting. Har vi det allerede i backloggen? Hvis ikke, får det tilføjet. Skriver, hvem er det, der har bedt om det? Og hvis det er nogle ting, der allerede ligger i backloggen, jamen, hvor mange har så spurgt om dem? For hvis der er 10, der har spurgt om det nu, så... så skal vi nok til at prioritere det ikke mere end nogle af de andre ting. Så det hele er bare kun Men det er meget, meget svært at selv uden for kundeinputs up front, det er meget, meget svært at kunne udvikle noget komplet til folk. Altså, så kommer du aldrig ud med det. Så lav det 80 af vejen, det tager typisk ikke så lang tid. Det tager 20 af tiden, ikke? Så det sidste 20 der tager 80 af tiden. Så kom 80 af vejen, for det kastet ud, og så få feedbacken igen. Fordi så kommer der en masse små features ekstra. Man siger, alt hvad vi har lavet indtil videre, det har vi lavet om af to omgange allerede. Alle vores moduler er blevet lavet om. Og hele vores platform, som den er i dag, den skal også laves om. Altså, alt skal laves om igen. Fordi der kommer bare de der små ting. Så det er devil is in the detail, ikke? Altså. Og så får man en masse feedback over en eller anden periode, så siger man godt, nu tager vi det der modul, så laver vi det om. Og så håber vi, og det tror vi altid, hver gang vi udgiver noget nyt, så er jeg stolt af det i to-tre måneder. Og så begynder jeg at tænke, ah, der mangler også lige, og, og, man kunne også lige, og det der kunne lige være en lille bitte smule bedre. Ikke? Så det er også det der med at hele tiden at være selvkritisk. sige, det kan godt være, at der ikke er nogen kunder, der brokker sig over det. Altså, det kan godt være, at kunderne er skide glade, men det kan godt blive endnu bedre stadigvæk. Og så må vi, så må vi ligesom finde ud af, hvordan vi gør det. Men det her med at sådan lave hele softwaren, om handler det sådan i virkeligheden omkring det her med, at selve kernen eller fundamentet i, i softwaren, at det måske tidligere burde have været, været anderledes? Kan, kan du komme med nogle råd til sådan andre, der skal bygge software, hvor at i stedet for at bare eksekvere og gøre det hurtigt, så måske komme rigtigt fra start, frem for hurtigt fra start, eller hvad? Altså arkitekturmæssigt er det jo meget, meget svært at ændre. Altså, vi er jo ikke altså Mikkel er ikke softwareudvikler, jeg er ikke softwareudvikler. Vi ved lidt om noget kode. Jeg kan læse noget kode, jeg kan ikke programmere. Jeg kan godt læse lidt. Mikkel han kan heldigvis det mere og er primær udvikler på, på projektet. Men, men vi spurgte jo bare nogle andre CTO's rundt omkring. Hvad er vigtigt? Og alle sagde jamen, på din arkitektur for start. For hvis først du har bygget noget lås så fire måneder senere, hvis du skal lave det om, det kan du ikke. Og så skal du ligesom nærmest starte forfra. Så din, din backend arkitektur, det skal bare spille. Du skal også have valgt det rigtige frontend framework. Det er også svært at skulle skifte helt ud. Det kan nok bedre lade sig gøre, men det er en del med ikke nemt. Så ligesom få, få, styr på, hvad er din tech stack. Fordi så ændrer noget farver, noget design, det kan du altid gøre. Og altid købe nogle dyre server, hvis det er det, der skal til. Men altså, din, din arkitektur, den skal virkelig spille. Det er lidt ligesom med ejendom, ikke? Altså, hvis, hvis fundamentet af det er støbt dårligt, så, så har man også et problem. Havde I så styr på den del? Det ser ud til indtil videre, at, at det har været, uh, været, det rigtige. Og der har I været dygtige til at, at spørge andre til råd, så det har været et aktivt valg, i stedet for at bare at kaste sig hovedløst ud i det. Fordi I bygger software uden erfaring, ikke? Jo, Hvordan, hvordan, kan det overhovedet lade altså sig gøre? Hvordan kan man lave en stor altså service virksomhed uden erfaring? jeg, tror, jeg tror, en stor del af det er, at vi, vi, vi kommer jo fra, en, altså, vi kommer fra Handelshøjskolen til Vestjo, og, og, har altid arbejdet sådan meget med, altså, det handler om at løse problemer, altså at løse udfordringer. Det er jo hele tiden bare at løse udfordringer, og, så er vi, at vores generation er jo vokset op med Google. Principielt så kan du lære alting for under 1000 kroner. Alt kan læres for 1000 kroner på nettet. Jeg har meget svært ved at finde noget, der ikke kan i hvert fald. Så så er det jo, jamen, er du villig til at lægge timerne i at lære noget nyt, og er du dygtig til at lave din vidensøgning på nettet, både i form af forer og altså indlæg og video og så videre, så kan du lære rigtig rigtig meget. Øhm, og, og det har, har Mikkel så været, øh, været rigtig dygtig til at bruge nogle tid på at sidde og se nogle, nogle YouTube-videoer og lære kode. I forhold til hele rejsen fra idé til hvor jeg er nu, hvad er det for nogle udfordringer, der er sådan kom allermest bag på dig? Fordi jeg tænker, I må møde mange ting, hvor jeg tænker, hold op, at det her også en del af det? man tænker måske ved første sådan en tanke, at det er lidt nemmere, end det måske i virkeligheden er. Jeg tror, en af de udfordringer, som vi stadig arbejder med, og som jeg forestiller mig, du også har siddet med, fordi I også vækster meget, er, at man som iværksætter, ens rolle den skifter hele tiden. Altså fra vi startede sidste år i måned, der var vi også to, mig og jeg, og så hyrede vi to udviklere, Vasilie og Stefan, fra start af. Øh, nu er vi 20. Det vil sige, min, min rolle den ændrer sig ligesom undervejs, æh, rigtig meget. Så der er alt muligt, ad, altså der er mere og mere administrativt arbejde, der er mere og mere HR. Og faktisk hele den del, der hedder rekruttering, det er nok den, den, største udfordring for os. Det er at få de rigtige mennesker. Vi vil hellere have få medarbejdere, der hammerne den skarp og virkelig kan tage ansvar, end vi vil have en hel masse, der løber rundt. Så, så rekrutteringen er, er nok den, den, største udfordring for os i dag. Og det, har man, det tænker man ikke over for startet. Du kan vel bare få medarbejdere. Men sådan fungerer det ikke. Altså, rekruttering er rigtig svært, når man skal prioritere at bruge tid på det. Og det er vi sjældent gode nok til så er det godt at vi har nogle unge mennesker på kontoret som pusher os lidt og bare lægger en masse interviews ind i min kalender så jeg er tvunget men det er helt sikkert en udfordring og så det der med at skulle lære lige pludselig at skulle manage mange mennesker og nogen har børn og nogen er unge og skal gå i skole og man ligesom skal kunne tage hånd om alt det der det giver rigtig god mening og du er også kommet til et sted hvor du alene eller måske Mikkel alene sammen med dig i kan ikke påvirke forretningen eller den vækst på samme måde, Nej. som I kan længere, så er det måske mere hele teamet, der skal løfte i flok, som egentlig påvirker, hvor er det, vi er på vej hen, og hvad er det for nogle resultater, der bliver der bliver lagt for dagen. Ja, så man, man skal være rigtig god til at give ansvaret ud, og, og hjælpe folk med at få eksekveret på tingene. Ikke? Helt Fordi klar. Der er, vi kan godt arbejde mange timer, og det gør vi også. Men, men der er kun de timer, der nu er, altså. Så, så, det er klart, at hvis man skal blive ved med at vækste, men så skal vi være dygtige til at, at spille nogle andre øh, rigtig gode i firmaet. Og der har vi så heldigvis et rigtig godt team. Men det lyder tydeligt til, at du har stået for sådan det kommercielle ansvar, så både salg og marketing. Kan du prøve sådan at fortælle omkring, hvordan kulturen har ændret sig, men måske også din rolle i forhold til de her ansvarsområder, og hvilke arbejdsopgaver du har? Altså, da vi ligesom startede, så sagde jeg til Mikkel, hvis du bare kan bygge det produkt der, hvilket jo var ret svært i med, at han ikke har nogen erfaring med at lave software. Så hvis du vil bygge det produkt, så skal jeg fandme nok få det solgt. Altså, det kan jeg finde ud af. Så, så det skal vi nok få styr på. Så vi fokuserede de første 8 måneder, lagde vi alle penge i udvikling. Jeg brugte lidt marketingkroner også. Men ellers så var det kun mig, der sad på... På, på salg. Altså på marketing og salg og økonomi og administration. Det sad, jeg sad ligesom med alt det. Og så alt, alt blev puttet i, i udvikling. Og så tog vi så i, i marts måned hyrede vi seks mennesker til mit team i Danmark. Øh, hvor jeg i februar egentlig ellers sad sådan nogenlunde alene på kontoret. Jeg havde en enkelt øh, mand, der var der et par gange om ugen. Men ellers så sad jeg øh, bare på telefonen og i møder hele dagen, ikke? Og det kan jeg jo ikke gøre længere. Altså, jeg holder stadig mange møder og meget på telefonen, men jeg kan ikke gøre det hele dagen, for der er, der er medarbejdere, der skal have hjælp og, og inputs og sættes i gang. Og, og det er der blevet, blevet mere og mere af. Det er lige noget, man lige skal, skal vende sig til. Ikke? Og, og, og det var helt sikkert en udfordring. Vi brugte faktisk ret lang tid på at, at hyre de første sælgere i huset. Det troede jeg var, var nemt. Vi var nødt til at lave en, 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 simpelthen en, en annonce og poste, jeg tror, 15.000 kroner i annoncering af, at folk skulle søge den stilling. Det er, det er åbenbart svært at finde dygtige sælgere. Så det, det tog noget tid at få det op at køre, og så skal man jo lige have dem lært det op. Og nu kører det, nu spiller det rigtig, rigtig godt, og det er gode. Det lyder rigtig godt. Det virker til, at få sammensat et, et rigtig, rigtig godt team, og det er jo sådan set kernen i enhver succesfuld forretning. Så det er jo super godt gået. I forhold til det her, det her team her, kan du ikke prøve at sådan ledelsesmæssigt tal ind i hvad der så kom bag på dig der? Fordi noget, jeg ofte smider, det er jo den her tankegang omkring, at vi har travlt, lad os ansætte en, en, en medarbejder, eller måske flere. Men virkelighedens verden er jo typisk, så får man jo endnu mere travlt, fordi så er der netop en, der, der skal, der skal oplads, tages hånd omkring, og der er en opmærksomhed og alle de her ting. Kan du prøve at sætte dine ord på, hvad kom bag på, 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 den del af rejsen for dig? Det, det, fungerer jo sådan, at hvis du går fra 10 til 11 medarbejdere, så bliver I ikke 10% mere produktive fordi med man minder der medarbejder er virkelig, virkelig god. Men det gør man ikke, fordi der, der er hele tiden sådan decreasing marginal returns ikke, på, på, på nye medarbejdere, fordi der, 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 går mere og mere tid på det. Mikkel, han kan jo ikke programmere, før klokken har slået 18. For ellers så, er han jo, så snakker han jo med udviklerne, så det er jo først om aftenen og i weekenden, at han selv kan sidde og lege i koden som rigtigt. Og ellers så bruger man jo meget af tiden på at administrere og give opgaver og check op, så komme med feedback der. Øh, der tager jeg mig stadigvæk øh, friheden til at, at, bruge fra 9 til 16 meget på telefon og møder. Men så har jeg det også nogle ting, jeg skulle have svar på, når klokken den slår fire. Altså, for det er så der alt muligt, jeg lige skal svare på. En masse mails og, og medarbejdere og så videre. Men, men, vi er også heldige, at vi har, vi har en del unge, som gerne vil give en gas. Så de sidder også lidt længere end til klokken 4. Og det hjælper også lidt på det. Fordi der har jeg også mere tid til at være til stede, end sådan midt på dagen. Men, men, men jeg har klart en udfordring. Jeg er begyndt nu at sætte i min kalender, at jeg en gang om ugen, ligesom i min kalender, er nødt til at sætte en time af til at holde altså sådan løbende medarbejdersamtaler, hvor man lige kan hive et par stykker ud og få en opdatering. Går alting, som det skal? Fordi det tror man jo bare. Altså, hvis ikke der er nogen, hvis ikke der er en medarbejder, der kommer og siger, jeg er ikke glad for at være her, eller det her skal være meget bedre, eller vi gør det her helt forkert, så tror man jo bare, at det, det går godt. Og så, så der har jeg ligesom sat i min kalender nu, det skal jeg rent faktisk selv komme og spørge om øh, løbende, og se om jeg kan det. Og så forsøger vi så at køre i forhold til vores salgsteam, at de nu en gang om ugen skal sidde med på en demo med mig, for at være sikker på, at de er up to date på de USP'er, jeg, jeg fyrer af og... Også hvad der skal ske med produktet. Og så skal de også optage en af deres demonstrationer, en af deres møder hver uge, så jeg kan se det igennem i weekenden og komme med feedback. Ja. Så det er ligesom en måde at forsøge at udvikle dem lidt på. Okay, så der er simpelthen sådan en, en aktiv indhentelse af feedback, altså en produktiv ledelse, hvor at I selv prioriterer, som du siger for i kalenderen, at jamen, hvis ikke jeg selv kommer og spørger, så er det ikke sikkert, at, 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 at der bliver ja, en mening givet det igennem. Ja, altså det vi begyndte på nu men det, har, vi, det skulle vi have gjort før. Altså, det har vi ikke været gode nok til. Og det er jo, fordi man har jo travlt, og hvis ikke man sætter det i sin kalender, så er der altid et eller andet. Der er altid et eller andet, man lige skal, man synes er vigtigere i, i sekundet. Så der er jeg ligesom sagt, det er jeg nødt til at sætte i kalenderen. Vi er nødt til at lægge det ind som en opgave, at I skal gennemgå de her ting. Mm. I skal komme med en, med en demo til mig. Så må vi se, om jeg når at sætte det igennem i weekenden. Men, jeg skal i hvert fald have den. Og ellers kan I også selv sætte den igennem. Det er også god læring i super god anbefaling til, til andre vækstvirksomheder. Nu er det jo en podcast omkring vækst, så det er jo ja. det, vi skal tale ind i. I forhold til en onboarding, hvis man bliver placeret i en afdeling eller i en specifik stilling hos jer, er det så også korrekt, jeg at jeg hører dig sige, at man, man får faktisk mulighed for, at det, det steder sådan et positivt krav, at, at man også kommer til at se, hvad sker der i de andre funktioner? Du sagde det der med, at man skulle være med dig på en, på en demo. Det, det gør man helt sikkert. Vi er jo ikke en stor corporate virksomhed, der har lagt en tre ugers plan for, hvad I skal den første uge. Vi havde lige tre medarbejdere, der startede i går. nu står jeg i Aalborg, så kan du selv se, hvordan det går. Ikke? Altså, men, men, den her gang har jeg rent faktisk forsøgt at lægge et program for dem og sige, at den første uge, der skal I sådan og sådan og sådan. Ikke sådan helt fast, men, men nogle ting med tid på og små mini-eksamener undervejs, hvor jeg skal spørge dem om nogle ting en tur ud torsdag aften, ud at spise, drikke noget, noget få nogle drinks og noget. Så de har lidt som en to-do for den første uge, men, men ellers har vi ikke sådan et kæmpe onboarding-program. Så altså man bliver meget, og det, sådan tror jeg, det er i mange vækstvirksomheder, man bliver meget kastet ind i det, og derfor er det også vigtigt, som er en af de ting, vi gør under vores rekruttering, det er, at det handler om at finde nogen, der passer ind i den kultur. Vi kan ikke hyre folk, der kommer fra en corporate virksomhed de vil gå, de vil have det. Så vi er nødt til at finde nogen, der, der kommer fra sådan en eller anden form for kaos i forvejen. Så når de kommer ind, så er det sådan lidt vant til det. Og også med på, fordi man skal have de typer, der, er, der kan tage ansvar. Så de som siger, okay, men der er et eller andet, der ikke fungerer her. Det, det tager jeg ansvar for. Det er mig, der, der kører den. Og så siger vi bare, ja, yeah, get going. <laughs> der er ikke nogen andre, der har gjort det, så du kører bare. Så jeg tror, det er meget vigtigt, at man finder de rigtige typer i en vækstvirksomhed. Jeg forsøger selvfølgelig, når jeg har interviews, så forsøger jeg selvfølgelig at fortælle, hvordan virksomheden går. Det går, det går ham, han er godt, så jeg forsøger selvfølgelig at sælge, sælge, ind, at der er vækst, og det er fedt, og vi har et skide godt team, og der er højt humør, og fredagsbar, og alt. Altså, det er rigtig fedt. Men samtidig forsøger jeg også at skræmme folk væk, fordi jeg skal være sikker på, at dem, vi får, de ved, hvad de går ind til. Det er jo også en og Ja, så sælger folk lidt ind, og så få dem skræmt væk. Øh, og så se, om det, det er det. En ting, jeg har gjort meget med kundeorienterede medarbejdere, koster mig succes og sælgere, er, at jeg har haft dem til interview, og så lade være med at følge op på dem efter. Fordi hvis en sælger ikke kan finde ud af at ringe til mig, og sige, at de er interesseret stadigvæk, så er de ikke sælgere. Altså, så simpelt er det. Jeg kan ikke forstå, når folk de sender et CV til en sælgerrolle, så ringer du altså. Så må du, altså, det er jo det, du skal, og så må du ringe. Så, så det er sådan, men det er jo kun lige på, på den rolle. Ikke? Altså, hvis folk ikke kan finde ud af at følge op, den, så, så, er den, så er den jo allerede galt. Altså, du tager det jo direkte ind i, i, i at lave opfølgning, som jo er den, det sted arbejdsopgave. Altså. Jamen, det er jo en kæmpe arbejdsopgave. Sådan, der er sådan en, inden for salg er der sådan noget, man kalder det, the, the silent valley of death. Det er nogle random tal, ikke? Men man siger ligesom, sådan cirka, så 15% af, af jeres leads, de siger nej. 25% siger ja. Random tal, ikke? 15% siger nej, 25% siger ja. Og så har du så 60%, de svarer ikke. Og, og det er jo det, der er forskellen på en god og en dårlig sælger. Det er, hvad gør du med de 60%? Kan du køre dem? Altså kan du forhandle med dem konverteret, eller kan du ikke det? Og det, der skal lidt opfølgninger til. Nu hvor vi er sådan ved at tage ind i salg, du fortalte tidligere, at I var hardcore på at bygge det bedste produkt. I var i hvert fald meget fokuseret på, at alt tid, al økonomi, jamen det gik til produktet. Var det de første 8-9 måneder, synes jeg, du ja. sagde? Dernæst, jamen, lige meget hvor godt et produkt vi har, så tænker jeg alle sammen ved, jamen, hvis ikke der er nogen, der kender til det, jamen, så kan det være lige, lige vidt. Hvad har I gjort for at lykkes med jeres markedsføring? Og i den her scene, er der noget, der er anderledes ved at markedsføre software kontra måske konsulentydelser, som jeg også ved, at, at du, øh, du kender til? Jeg kan sige lidt om, at vi har, vi har forsøgt på, vi har kørt meget, selvfølgelig helt fra start, få noget, noget AdWords op at køre, få LinkedIn-ads op at køre, øh, og så kører vi retargeting på tværs af alle kanaler, også på Facebook og Instagram. Vi kører faktisk ikke almindelige annoncer på Facebook og Instagram. Føler ikke rigtigt, at det passer vores øh, segment af kunder. Måske jeg tager fejl. Hvem ved. Øh, men det er i hvert fald sådan, vi har kørt det indtil videre. Så har vi lavet øh, for nyligt, øh, lanceret for nyligt her i juli måned, sådan nogle øh, robotgenererede artikler omkring alle ejendomme i Danmark, som øh, giver sådan en hel masse på SEO. Øh, de er begyndt at blive indekseret. Jeg tror, der er cirka 100.000 ud af 2,5 millioner sider, der er ind annonceret indtil videre. Og vi kan tydeligt se en trend i Google, at det, det kører op. Uh, vi ligger nummer et uh, rigtig mange af de ejendomme, hvor den er annonceret på. Så det er fedt. Om det så er den rigtige trafik, vi får ind den vej, det er ikke sikkert. Altså, det kan godt være, at der er mange af dem, der er private personer, som vi ikke kan tjene penge på. Men, men det giver i hvert fald noget kendskab. Uh, og ellers så, så, så er det meget somi. Uh, det er klart, at jeg har en lille fordel i, at, at jeg har noget reach gennem min podcast specifikt ejendomsinvestoren, er en kæmpe fordel for, for os i Resights. Øh, giver rigtig, rigtig meget. Øh, halvdelen af kundemøderne, jeg har, der, der kender de mig jo i forvejen, i en eller anden øh, grad. Og det, det hjælper lidt. Ja, det må man sige, det er en kæmpe styring. Du behøver nærmest ikke engang, at introducere Ja, Ja, det, det hjælper helt sikkert, at, at have det asset for os. Men ellers så, så har vi nogle lidt øh, utraditionelle måder at markedsføre på os. Og det vil vi rigtig gerne høre om. Jamen, jeg vil ikke dele det hele. <laughs> jeg har noget, der er for godt, det kan du få overfærd. Øhm. Vi er jo de unge i branchen, kan man sige. Og vi har lige vundet den her pris, Årets Velkomst i ejendomsbranchen, som, som sådan en ny virksomhed, og der er navn i, i branchen. Og vi er, vi er unge, og, og folk siger os selv i branchen, det er relativt støvet. Og der kommer vi nok ind og er sådan lidt lidt frække og, og lidt sjov nogle gange. Jeg tror at i vores kommunikation er vi nok lidt friskere end, end så meget andet, de er vant til. Så er vi rigtig meget, vi elsker at få referrals, og dem får vi heldigvis mange af. Det begyndte at ske i januar og februar i år, øh, som produktet blev bedre og bedre, så begyndte der virkelig at komme referrals ind. Og hver eneste gang, jeg finder ud af, at der er en, der har referred en kunde, så sender vi dem sådan, nogle, øh, sådan tre Resize-øl, Pale Ale, Resites IPA og så et lille brev om, at øh, at vi er glade for det. Og, og det, det, fungerer rigtig godt. Det koster jo 250 kroner at sende sådan en omgang, men det, det tror jeg er godt givet ud. Det er meget svært at track, men det, det virker fint for os. Det synes jeg er super fedt. Virkelig godt tip i forhold til sådan også at ja, vise sin taknemmelighed for, for den henvisning, der er sket. I forhold til de her referrals, er det noget, der sker af sig selv, fordi I har glade kunder, som bare anbefaler det, fordi de har lyst? Eller gør I noget aktivt for sådan at og skabe det, fordi det er ofte er min erfaring, det der med, at nu så skal man lige sådan give ideen omkring, at ja. har du nogen i dit de netværk, der også kan blive glade for det her? Altså man sige, vi har jo vores e-mail automation fra folk bliver kunder, så får det jo sådan en, tak fordi du er blevet kunde, bum bum bum, og så har jeg skrevet under, det ligner sådan et brev -agtigt. Og så kommer der så to mails mere, hvor den ene af dem viser de her øl og siger, at hvis du refererer, så sender vi det her. Men det er ikke sådan, at det er ikke sådan, at folk svarer på den, altså, de reagerer faktisk ikke på den, så jeg ved ikke, hvor godt det virker for os. Det er mere, at de anvender vores system på storskærmen her, når de er i møde med en samarbejdspartner, og den samarbejdspartner så øh, lige pludselig selv signer op, og vi kommer i dialog med dem, og så siger de, at vi har jo fået det vist af en af jeres andre kunder, og så siger de, hvem, hvem er det? Altså, det skal jeg da lige... Nå, okay, super, yes. Og så få sendt det der sted til dem. Så lurer mig, om de så ikke også fortæller det til en mere. Jo, men helt sikkert. Jeg synes, det er en sindssygt gode strategier at, at vokse på. Og hvis vi lige holder fast i ordet vækst, i forhold til marketing, der er du talt lidt ind i nogle platforme. Jeg kunne godt tænke mig sådan at høre, i forhold til det her med, at du selv kategoriserer som sådan den, den lidt frage inden for branchen, der kunne jeg godt forestille mig, at tidligere har det måske været meget det her med, ejendom, og det er jo også ofte nogle store millionerbeløber, som gør, at man måske har et, lidt mere sådan, ja, professionelt sprog, man er sådan lidt mere ærker omkring, hvad er det, man kommunikerer hvad er det egentlig præcis, I så skal lære ud på? Altså, hvordan er jeres budskaber? Hvordan er jeres sådan tone of voice måske? Altså, hvad er det præcis, I skal lære ud på? Vi bruger nok lidt, lidt mere sådan jokes og sådan. Øh, det kan godt være lidt smart i det en gang imellem. <laughs> men, men, der er også grænser. Altså, for vi ved også godt, at det er advokater og investorer, udviklere og banker og osv., videre. vi arbejder med. Så der er også grænser for, øh, der er nogle gange noget af det, vi lige får draftet i første omgang, så siger vi, ah, det, det, er, nok, det er nok for meget. <laughs> altså, skruer vi lige tilbage. Vi skruer lige lidt ned for, for energien på den her. Ja, det en af de ting, vi er rigtig gode til i teamet, er faktisk, at næsten alle opgaver, hvis ikke alle, næsten alle opgaver, der bliver lavet, de, de ryger igennem 4-5 mennesker. Det vil sige, der er en, hvad siger, det, er en af vores business analysts, der har fået en eller anden opgave, research et eller andet, komme med et forslag til en eller anden implementering af noget på produktet, udarbejder det alene, tager det med videre til en anden BA, får noget feedback, tager det med videre til den næste, får noget feedback, og så tager det med videre til, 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 Mikkel og jeg til sidst. Det gør så også, at når vi får det, så er det sådan lidt mere øh, gennemarbejdet, for der har været flere øjne på, ikke? Så næsten alting kommer igennem flere, så man får feedback fra, fra, fra kollegaer, og kommer der jo flere idéer ind. Så jeg tror, man får et bedre produkt ud af det. Eller bedre udført opgave ud af alting ved ligesom at være flere om det. Selvfølgelig er der altid en, der skal være ansvarlig. Hvis ikke der er nogen, der er ansvarlig for noget, så sker der ingenting. Så man er altid nødt til at sige, du er ansvarlig for den her opgave, men du skal ligesom køre den igennem det hele. det, det virker rigtig godt for os. Og så er vi altså det er klart, at Mikkel og jeg, vi træffer selvfølgelig beslutningen i sidste ende, men, men der er meget flad struktur. Altså, det, det, sker tit, at, øh, at, jeg må erkende, at der er nogen, der har en bedre idé, end jeg har. <laughs> Så må jeg jo ret ind. Det lyder til, at I har en sindssyg moderne kultur og tilgang til ledelse. Jeg tænker også, at det er, det, der er nødvendigt for, at en ting er tiltrækt, men også fastholde de her dygtige, men også unge talenter, som du taler lidt ind i. Og det tror jeg ikke, man skal være bange for. Altså vi har en, han, er, han, er, så helt ny, vi ved ikke, om, hvor godt det bliver endnu. Vi håber, det bliver godt. Det tror vi på. Han kunne 19. Øh, ikke startet på studiet nu Eller måske lige startet her i september. Han har vundet et eller andet i statistik. Eller... Nå, så må vi jo hellere prøve. Altså, så, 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 ser vi, hvad der sker. Så, så jeg tror også, det er med, det, man skal være villig til at, investere noget tid ind i og hjælpe, hvis man vil, vil tage nogle, nogle, unge. Men man kan altså få nogle unge, rigtig, rigtig skarpe hoveder, der kan skabe stor værdi hvis man så er villig til også at, at bruge lidt tid på at, at hjælpe dem i gang. Og det tror jeg, der er mange virksomheder, der kunne være meget, blive meget bedre til. Heldigvis tror jeg, at de fleste vækstvirksomheder har luret, at, at, det er smart. Men der er mange sådan mere corporate eller mere etablerede virksomheder, de burde tage nogle, de burde tage nogle yngre folk ind, som, som kommer med noget andet energi, og kommer med den der med, at man er født med Google, og, og alt kan løses. Og, altså, det der growth mindset, som, som, mange unge har i dag, det skal man have noget mere ind af. de folk er nok for tingene løst. bare give dem en masse ansvar, så skal de nok løse det. Nu hedder overskriften på episoden jo, fra idé til millionomsætning på 12 måneder. Og det er jo godt nok også gået hurtigt. Fra, I sidder to, til du siger 20 nu, og I er stadigvæk i vækst, og så er jeg faktisk flere talenter. Hvad er det for nogle områder og facetter, hvor du tænker, at det der det har været sådan mest afgørende for den vækst, vi har været inde i? Fordi vi har talt omkring rigtig mange ting. Altså, der er både at lave det gode produkt, og tale med kunderne, der er marketing, som vi har talt ind i, der er rekruttering, der er talentudvikling, talentfastholdelse, der er noget ledelse, mm. um, der er måske også noget kapital og funding, vi ikke rigtig har talt ind i, men sådan alle de her områder, hvad er det, sådan, du, vil, du vil nævne for lytterne, som har været sådan det, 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 det mest afgørende i forhold til at kan lykkes med, at man går fra idé til at nu står I faktisk i, et, uh, i en vækstvirksomhed, og, og, det er et tog, der har rigtig, rigtig meget fart på. Man kan jo nærmest ikke bremse det nu det håber vi ikke, da. <laughs> øhm, kun i fokus. Altså, det er det primære. Lyt nu bare til kunden. Spørg dem, hvad de vil have. Og jeg, jeg tror, der er rigtig mange, de har så travlt med at få solgt, at de ikke lytter alt feedback. Det skal skrives ned, og der skal ægtes på det. Og så skal du vende tilbage til folk med det samme. Vi har en regel om i firmaet, at ligegyldigt om det er til en kollega, eller til en kunde, du svarer inden for 24 timer. Altid så kan det være, at du, du ikke kan, have, altså, du, du kan ikke have et fuldt svar på, på den forspørgsel, fordi du skal lave noget research -arbejde. Det kan være, at det tager tre dage, men så bare få svaret kunden og så sige, jeg har set din besked, det skal jeg nok kigge på. Jeg vender tilbage senest mandag. Så har vi ligesom forventningsafstemt. Så, så der er der noget kommunikation i det, men ligesom at være villig til at ægte meget, meget hurtigt på ens kunders input, det tror jeg, det er det, det, er det vigtigste, der har, har drevet vores vækst. Desto mere vi putter kunderne i fokus, desto bedre bliver vores produkt, desto større chance er der for, at de gider at lave referrals for os, og desto flere kunder vi får ind, desto mere feedback får vi, så der, der er et godt loop på det, der hjælper os rigtig meget. Og så skal vi nok få nogle abonnementer over disken. I forhold til feedback, gør I noget på kundefronten i forhold til at indhente det aktivt? Fordi der tænker jeg på lige fod med med jeres dagligdag på kontoret, jamen der kan det godt være, at der er nogle kunder, der måske går med et eller andet feedback, men ikke lige får det sagt lige så vel som medarbejderen, hvor du siger, jamen der tager du faktisk personen til side og lige hører, jamen er der nogle bemærkninger, hvordan går det, og har du noget feedback? Mm. Gør I noget aktivt over for kunderne, for simpelthen at, presse dem til at komme med noget feedback på produktet? vi har sådan en, vi bruger intercom inde i vores system, sådan en, så vi har en direkte chat, hvor folk også kan skrive ind til os alle ugens dage fra morgen til aften. Det er en ting, folk sætter ret stor pris på for det er ikke mange steder, du får personlig service lynhurtigt. Øh. Og i den, der kører vi så også nogle gange nogle pop-ups i forhold til, har du nogle idéer? Der er altid en knap, hvor du kan lave altså, direkte til at skrive feedback, der ryger direkte ind til Mikkel. Jeg øh, plejer at joke med, at jeg har givet ham stødarmbånd på, så hvis de skriver, så ser han det samme, ikke? Øh, det er heldigvis ikke sådan, det er i virkeligheden. Det kunne også være, at de sendte en ro, så det var sådan, at han fik stød. Nå jo, så det kan man også tage med. Øh. Så vi går rigtig meget ud af og sådan pusten der, men ellers er det primært et kundemøder, og så er der nogen, hvor vi tager en opfølgning på. der er jo nogen, der engagerer sig mere end andre, som vil det altid være. og når vi ligesom finder dem, så tager vi gerne og siger, okay, du har tydeligvis styr på det her, mere end vi har. Sjovt nok, for du har arbejdet med det i 20 år, ikke? Altså, du ved noget om tinglysning. Kan vi lige sætte os ned i tre kvarterer, og så fortælle mig alt omkring det? Og, og, hvad der kunne være fedt, og hvad du har inputs. Så det er sådan at nogle gange, vi tager nogle udvalgte, vi hiver ud, vi kommer ud med et nyt modul her om cirka en måneds tid, som vi har udarbejdet ret tæt sammen med, en specifik kunde, fordi de er skidedygtige til det internt. og så har vi ligesom sagt, okay, I har vist os det her, det var spændende, I er godt nok dygtige. Kan I ikke lige fortælle os, hvordan vi skal lave det så? Og det har de været, øh, været søde til. Så der, der har vi arbejdet tæt med dem over, over flere øh, møder ikke? og tegnet lidt. Men tit, tit det vi gør, er jo hver gang vi skal lave et eller andet nyt modul, så tænker vi os nogle grundlæggende tanker, så får vi vores grafiker til at lave et, øh, et eller andet slide, der viser det lidt tekst på. Og så tager jeg det med i kundemøder, og så siger jeg, at øh, i øvrigt så er vi i gang med at arbejde på, så viser jeg dem nogle ting. Og så får jeg jo en idé om de der tanker, vi har om, hvad vi skal lave. Hvad, hvad tænder folk? Hvad tænder flest? For jeg kan godt, så kan jeg lave tre slides, og så kan jeg høre, at det er det, der folk de vil have. så må vi lave det først, så, så kan det andet vente til senere. Så det, det er jo også noget af det, vi gør i, forhold til prioritering af, af nye ting, som, som folk ikke nødvendigvis selv har tænkt sig til så mapper vi det ligesom ud for dem med at give dem nogle slides. Vi kommer til at lave det her. Hvad, hvad, tænker du lige? Jeg synes, det er et super godt tip til, til, andre virksomheder, der bygger enten software eller et produkt. Det er med faktisk at gå lidt videre i processen i forhold til feedback. I inddrager faktisk kun i en produktudvikling. Rigtig meget. Kan du prøve måske sådan lige at tage lidt ind i, altså hvordan, hvordan fungerer det? Det er klart, som du taler ind i, det skal være nogle kunder, som har et engagement. Men det forhold, altså er det, er det rent interesse til pro bono, at kunden simpelthen har lyst til hjælp, eller er der måske noget mere kommersielt i det? Det er bare lige for at forstå, hvordan fungerer det? Der er ikke noget kommersielt i det. Så det er, det er ren interesse. Vi har også et, et advisory board. Vi startede med at have et advisory board. De blev så vores investorer ret hurtigt. Det hvis vi godt lidt på forhånd, at vi gerne vil have dem ind. Så har vi stiftet et nyt advisory board, som er med nogle af de sådan yngre kræfter i branchen, som er rigtig dygtige og gør det rigtig godt, som fra start af kunne vi mærke var engageret i, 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 det her med ejendoms, som altså det her med data. Så dem har vi fået med ind, og så, så kan vi spare med dem også øh, en gang imellem. De kan jo komme med nogle inputs på en lidt anden måde, fordi så bliver det sådan lidt mere kammeratligt. Også. så tør de godt sige til os, nu skal I fandme. <laughs> altså, fordi man, man kommer til at kende dem på en anden måde, så bliver det lidt mere direkte. Det giver utrolig god mening. I forhold til hele vores snak her i dag, kan du ikke prøve at lige at tage og opsummere de learnings, og måske endda tage ind i sådan de fejl, som I har lavet undervejs, som du vil anbefale andre, så vidt muligt, forsøge at undgå, hvis de skal ud på en rejse og bygge software. Men det kan også være dem, der lytter med, måske allerede er i gang med det. Primær fejl, hyre for langsomt. Og det er hele tiden. Også lige nu. Vi er for langsomme. Vi skal hyre noget mere, og vi skal hyre hurtigere men det er altid nemt at se i bagspejlet, fordi så ved du, hvad din omsætning har været, så, så ved du, hvad du havde råd til. Men vi, vi skulle have hyret noget mere hurtigere. vi har kapitalen til det, så det er ikke et problem. Men det er det der igen, rekrutteringen finder de rigtige. Yeah. Learnings. Det ser i hvert fald ud til, at det var det rigtige at, at bruge noget tid på, hvis du skal bygge software. Få styr på arkitekturen, inden du går i gang. Fordi hvis du fejler på den, så bliver det noget rigtig skidt at lave om senere. Og det nytter ikke noget at lave lappeløsning, jo. Så, så, virkelig det der med at få styr på arkitekturen, det er vigtigt. Og så tror jeg bare, altså, igen, kun i fokus, bliver ved med at fokusere på, bare at tage kun inputs, skrive ned alt, og vende tilbage til kunden så hurtigt som overhovedet muligt. og så lade lad kunden lave produktet, i stedet for, at du forsøger at tænke det hele, for det kan du ikke. Det er der ikke nogen af os, der kan meget bedre at bare spørge. Det er også meget nemmere. Det er hurtigere, mere effektivt, meget billigere at gøre det på den måde. Så kun i fokus. Og med de ord sagt, Lars, tusind tak for din tid. Det var så let. Det var dagens episode af Lasse Talks. Hvis du er interesseret i at høre mere om hvordan vi sammen skaber vækst, så husk at subscribe til vores kanal. Og til sidst vil jeg bare sige tusind tak fordi du valgte at lytte med i Lasse Talks.